Hvis folk er kede af det, så skal de gå en tur i skoven. Og særligt på den årstid her nu, hvor farverne er helt vidunderlige. Og der er stille og roligt, og der er kun en let blafren i bladene. Hvad hedder det? Blafren i bladene? Nej, det hedder det nok ikke. Det var også lige meget. Halleluja. Sød. Jamen, jeg har desværre ikke noget til dig, jeg kan give dig. Hvad hedder I to? Hedder du Walter? Hvis der kommer der nogen, så begynder jeg at snakke. Talekæver er nok det eneste, der ikke fejler noget på din gamle bedste. Fordi jeg snakker med alle mulige. Og det er så hyggeligt. Nu de her 2 små børn og forældrene. Det var da hyggeligt at få et lille sludder med dem og hestene. Så det var godt. Så nu går vi op mod kirken, og så siger vi, dem kan vi ikke rigtig snakke med, for de ligger jo døde der. Men altså, pyt. Så kan vi jo hilse lidt på naboen, der ligger deroppe, og sige hej til Henning, der ligger begravet deroppe. Så får vi også prøvet det. Men nu kommer vi til et meget skønt sted her. Meget åbent. Hold da op, vi er helt oppe i kirken snart. Du må bære hjemme, Hugo. Ja. Det bobler, det bulder og det brøller i mine lunger. Det er vand, der har lungerne, der skvulper. Ja, det kan han gudskelov ikke høre på apparatet. Men der er skvulp inden dernede. Så længe der er liv, så er der håb.